Jeg tør simpelthen ikke. Mit profilbillede, min profil er med dig, der har den der spasserhue på. Bro, det er det der billede, hvor jeg har den der, hat der på. Eller den der, prøv lige se der. Prøv lige se, chat. Kan man godt se det her? Prøv lige se, guys, altså. Prøv lige overveje det der. Kæft, en klovn, chat. Kæft, en klovn, mand. Du ro med hænderne. Ja, det siger min mor, det siger mine kærester også spiller. Nej, for helvede. For helvede. Ja, det er fint. Jeg har min stol nu. Du kan bare køre. Ej, hvad sker der? Ej. Og se, hvad du kan med den. Vi viser funktionerne lige her om lidt. Altså... Jeg prøver at køre lidt væk herfra. Jamen, ja. Kør ind i kassen. Yoghurt. Nej, mormor. Ikke yoghurt. Det er en spand maling fra Flygger. Vi er klar for helvede. Værsgo. You are my sunshine, Det kan jeg også my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Ej, for helvede. Hvad fanden foregår der? Hvorfor fanden er du med så lort? Hvad foregår? Nu kommer de her idoler. Hvad er der? Rigelige problemer med dig. Kongestream, du lader for det, Lukas, mand. Jeg gider ikke lov mere op her med mig. Det fuck det der. Fuck det hele mig. Det må du undskylde her. Hej. Han gider ikke lave mere RP med os. Er det for et bord? Hvad fanden er der sket her? Ej, det er bord her. Prøv lige at se det bord her. Ej. Der er så mange ting, der gav det billede her. Der er fødder. Det er okay. Der er en booster, og så er der et bord, der er... Det er et IKEA-bord, der har haft det pisse hårdt, okay? Jamen, for helvede. Du kan sgu godt lave mad, som du sidder i kørestol, halvand, Okay, må jeg lige give dig en hurtig gengivelse? Ja. Nå, min mormor. Tror du, man kan lave mad, når man sidder sådan? Jeg sidder ikke fast igen. Jeg bliver nødt til at stole på tingene, guys. Og lige nu... 5, 4, 3, kom nu, 2. Du fælder mig! Hvordan gør det? Roligt, du skal... Altså, skat, venstre hånd højre. Det er derfor, jeg er så god til at give fingre. Jeg tager det sgu ikke. Hvordan løber jeg? Vi lægger dem alle sammen det samme sted. Godnat, mor. Ja, jeg forstår dig godt. Jeg prøver lige at tænke over det, fordi det kunne godt være attraktivt her ved... Mor, gå nu væk! Hvad sker der? Jeg ved ikke, det er nogen i det er min mave, der rumler lidt. Der var det, Nini. Ja, så sig så godnat til din mor. Godnat. Ja, hej. Med katten, dango, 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 og everybody, jo. Det er fandme skønt. Fuck, det Kan den lukker. ikke lige falde igen til os? Nej, det er en harmonika. Nå. Ja, så må du have set det med. Ja. Det var meget undskyld. Prøv lige at suge ind og ud med harmonikan i munden. Jeg kan godt lige prøve det her. Er du klar til Ja. det billigste? Nej, gør det som sådan en afslutning. Går det på den her, her der film. bliver sagt?
lugter lidt af løbesteg. Havde du den der orange bil der? Fordi hun kigger på damer. Den orange Elegy der? Conny og Broly. Så jeg vil sige, vi er en gefældevirksomhed. Det er vi godt nok på første del. Okay. Jamen, Bailey. Jeg er sammen med dem her. Jeg forsøger at få en dialog. Altså, jeg ved ikke, hvad der går galt her. Det er derfor, jeg læner mig tilbage, og så ser vi, hvad der kommer til at ske. Nej, men... Du slukker ned, eller hvad? Ja. Få os væk, vi har gøbs. Få os væk, vi har gøbs. Ja. Det var meget... Hallo? Jeg troede, det var landmanden. Hallo? Hvad hedder du? Jeg hedder Rut. Hvad hedder du? God aften, Prut. Hvad så? Hvad er der? Dummer. Prut. Det hedder jeg jo ikke. Hvad hedder du så? Rut. Rut. Ja. Rut, det er kvindenavn her. Jeg snakker ikke med kvinder. Giv fedt andet her. Giv fedt andet alle sammen. Hele bundet. Jeg kommer ikke til at sætte mig ned for dig, Conny. Det er jeg ked af at sige. Du kommer ikke til at sætte dig ned for mig, siger du. Nej. Giv fedt andet! Sæt jer ned, siger jeg! Er du forstået her? Det her, det er sidste gang. Jeg hører fra Treasures. Jeg gider ikke mere pis nu med jer alle sammen her. Og stillingen, den står vist det anderledes, den var. Live, gør det nu, hvis det er live. Jeg kører politiet live, for helvede. Det er nu eller aldrig live. For helvede live. Vi står i en situation, hvor vi ikke kan gøre det live. Vi ses på den anden side, Felix. Ja. Det er gjort. Tulli, væk fra den kasse. Gå lige væk fra den kasse, det er lige nu. Live, gjorde du lige det der? Tulli! Nej, gjorde du Du lige gør det? Tulli! Nej! Nej! Det er jo færdigt, Conny. Hvad Hvad du? Nej! Det er jo færdigt, der. Nej, Rudi, nej! Hold da fast. Tulle, du skal ikke falde døden os. Du skal ikke falde døden os. Tulle. Tulle, du bliver... Tulle,